72 etager er det her. Og over 300 meter, 376 meter lang er den her dæmning. Det er helt fantastisk. 5.000 arbejdere tog del i at lave den her. Og det største statsprojekt nogensinde. En enorm sikkerhedsopbrud her på Hurradam, hvor Homeland Security, de tjekker alle biler for våben og så videre. Og selvfølgelig med det perspektiv, at hvis det her det bør sprænge i luften af terrorister, det vil være en katastrofe uden lige. Der kommer 1 million turister her, og det virker som om, at de er alle sammen kommet i dag, og der er virkelig gang i butikken. Arbejderne, som byggede dæmningen her, de boede så hen i Boulder, og de fik så de her berømte $5 om dagen, hvilket var en stor sum her i 30'erne. En del af deres penge, dem fik de udbetalt i nogle købekuponer, som man kunne handle i de her lokale butikker, der var her op til dæmningen. Og alle butikkerne var selvfølgelig ejet af de entreprenører, de 6 entreprenører, som stod for at have den her kontrakt her med at bygge dæmningen. Visitørcenter herinde.